Jeg er simpelthen, jamen jeg er så skuffet, mand, over det. Det der, prøv at, jamen jeg har kun i blodet, hvad jeg må være der på recept, altså bortset fra hash og amfetamin. Velvidende, at en gang til, så mister jeg min bil, så handler det ikke om, hvem vil hvorhen og hvorfor. Fordi at, fred være med, hvis det er din opfattelse, at det var mig, der spurgte efter det, så siger vi bare det. Pointen i det hele er, allerede da du kom herud, der havde du de der sodavandsalkoholhalløj. Fløjtende ligeglad med, at den bliver stoppet i tide og i utide. Og jeg holder fast i, ved du, jeg har gået herude i flere måneder og skåret og båret og sådan noget. Så det var ikke min skyld, at du var skæv. Og jeg har brugt, jeg ved ikke meget, og du var skæv, men du så, det kan godt være med smerte og sådan noget. Helt ærligt, så lød det ligesom en der er i behandling første gang. Og jeg er ikke skæv, jeg har bare ikke sovet så godt i nat. Du sad og koksede ved det ret, mand. Jeg sagde det allerede, da vi kørte ud af Ribe. Og jeg ved ikke, det synes jeg bare er... Er det fordi, det er min bil, du er ligeglad? Eller havde du også gjort det med din egen? Jeg blev fandme ked af, at du var så ligeglad med, mand. Det er det sidste... Alt det, jeg har knokt, det er det sidste, jeg har tilbage. Det er den eneste mulighed, jeg har for. Og du skal bare stoppes en gang, og den er mega kendt, den der bil der. Og sådan som du så ud i går, så du 100% du var røget ind til blodprøve. Farvel bil. Altså, nej, det var sgu ikke i orden, det der. Og jeg kommer ikke hjem 3 om natten, fordi jeg har vandret rundt og ikke haft nogen penge. Fordi hvis vi bare lige var kørt 10 minutter før, så havde vi noget der, så du selv kunne betale ham der. Ja, så jeg vil have halvdelen, fordi jeg har fucking knoklet herude i flere måneder for at skrave alt det der sammen. Og skåret op, og ja. Så må du selv ligge og rode med, at det er ikke min skyld, at du var så skæv i går, at jeg ikke ville køre med dig. Ej, hvor var du tarvelig, mand.